Hej og velkommen. I dag der skal jeg vise jer, hvordan I kan lave en Minecraft server, en helt normal Minecraft server. I går ind og downloader multiplayer Minecraft server, eller multiplayer server hedder det faktisk. Så den her, der hedder Minecraft, skråstreg, eller bindestreg, tror jeg det hedder, server.dk, eller .com hedder det, .exe, undskyld, jeg plader rundt i domæner lige for tiden. Det tager 2 sekunder. Laver I en mappe på jeres skrivebord. Det hedder for eksempel Minecraft server. Som jeg gør. Åbner den. Sætter den ind. Selvfølgelig, jeg skal lige sætte den ind. Så den her, åbner den, sætter den ind her. Sådan der. Åbner den så. Trykker kør. Det her, det bliver en LAN server, altså en server, der kun kan køre på dit eget internet. Jeg skal nok vise jer, hvordan I får den op at køre. I kan gøre det med Hamachi, I kan gøre det uden Hamachi, men jeg vil prøve at vise jer det uden Hamachi lidt bedre. Når jeg har gjort det, lukker jeg det ned. Jeg vil gøre det bedste, som jeg... Hvad fanden laver den? Jeg hader det. Langsom computer. Afslut. Afslut. Ja, det er flot. Så kører programmet ikke. Skide godt. I skal faktisk slette den der. Sådan der. I skal slette Minecraft server. Efter I har kørt den, skal I slette den. Højre klikker herinde. Åbne. Nå, når jeg så får sat den ind her. Det var bare lige mig, der klippede videoen, fordi det gik lidt galt før. Det er også lige meget. Sætter jeg den ind her. Åbner server.properties under egenskaber. Og så trykker skift. Selvfølgelig skal min computer være langsom nu, imens jeg optager. Det er pisse irriterende. Undskyld mit sprog, men det synes jeg også, det er. Nå, det skal I bare sætte til notepad. Noteblock. Og så skal I åbne den. Og så kan I kigge her. Så kan I slå game mode til, hvis I gerne vil have alle til at have det. Og sådan noget. Så er jeres port og sådan noget. Hvis I gerne vil have den op og køre, så den kan køre på nettet. Det kan jeg ikke gøre, fordi jeg har 2 router åbenbart. Det vidste jeg slet ikke. Men det har jeg åbenbart. Så går I ind i jeres CMD. Skriver ip-config. Og så ruller I opad. Og så finder I den, der hedder den der. Så går I ind her. Nogle af jeres router kan godt hedde det her. Eller nogle router hedder det her 192.168.1.1. Og der er også nogle, der hedder 192.168.0.1. Men min det er .1. Så åbner den, skriver jeres kode herinde. Og så går I ind i Application and Gaming. Og så sætter I den op hernede. Så finder I jeres porten til Minecraft serveren. Mener jeg der? Eller? Jo, porten til jeres Minecraft server. Porten til det der. Hvis det ikke virker for jer, så er det også fordi jeg har 2 router. Jeg fandt ud af det, fordi det var egentlig virker. Nå, fuck det. Så skriver I, hvad jeg har lyst til her. Minecraft eller et eller andet. Så skriver jeg start her. Og så går vi sådan der. Og så skal I skrive, hvad for en IP-adresse I har. Det finder man ud af at gå herind igen. Og så kan I se, I har 192.168.1.103 har jeg. Så jeg skal skrive 103. Og så skal jeg klikke Enabled og Save Settings. Yes. Det virker jo ikke med mig, selvfølgelig åbenbart, fordi jeg har 2 router.
Men ellers vil det nok virke for jer, der ikke har 2 ruter. Men tak fordi I så med. Hej hej.